Godmorgen alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen til min kanal, og velkommen til den her video, som i dag bliver en vlog. Så lige ved at proppe lidt i fjernet. Yes. Okay, det er lidt køligt, men det er faktisk ikke så slemt. Jeg troede, det var meget kørt. Jeg har også bare ben, så det skulle nok derfor. Men jeg synes faktisk ikke, det er så slemt. Jeg skal lige have vasketøjet ind. Kan du nå at stå herinde? Ja. Så skal jeg have vasketøjet ind. Yes, nu er klokken 7:15. Så det er meget godt. Nu skal jeg bare tage afsted. Jeg ved ikke, tak. Jeg er lige kommet op nu, og vi skal til at gå ind. Så jeg har ingen idé om, vi må gå herind. Hvis vi har lige været inde, og nu står jeg og venter på at få vores karakterer. Hej, vi er. Ja, jeg synes, det gik fint. Var det svært? Hvis vi har fået det her, er jeg faktisk okay glad for det. Ja, det var bare for at kunne stille en lille spørgsmål der med. Hvad fik I? Jeg fik det som en kæft. Ved det godt, I var. Ja. Det er bare det der, når man lige får det der. Vi skulle lave det, vi lige har arbejdet med. Ja, I havde det. Ja, det vi lige har arbejdet med. Det var mega godt. Vi så fundet ud af det. Ja. Ja, men vi kunne ikke huske, hvordan vi lavede det der. Hvordan vi lavede det der. Det er okay fra det der. Som kode. Så vi kan det godt, vi kan det godt. Hvordan nu? Ja. Vi fandt så ud af det sidste, vi var meget godt. Ja! Vi har lige fået, karakter. Og mig og Skvild har begge to fået 10. Så vi er mega glade. Nu kommer jeg hjem. Det er mega lækkert. Likes. Jeg ved ikke engang, om jeg har fortalt, hvad min sensor han hed. Men han hed Lasse og kom fra en eller anden efterskole. Jeg tror, at han kom fra Viby, hvor der er meget sjovt sjovere. Fordi vi har egentlig mange efterskoler, der sådan skal ud og være sendt til vores. Jeg skal have noget mad nu. Og jeg ved ikke, hvad jeg gerne vil have. Vi nu sidder og ser voksenbillen og spinder med min søster, hun har købt sådan en her. Så det er meget godt. Og så sidder jeg og ser YouTube. Så det er godt. Jeg har lige spist. Så, og The Kardashians kører på mit fjernsyn, og jeg hører noget musik. Og I love it. I really, really love it. Den her jeg går på en kæmpe højtaler. Det er fucking det fedeste del, verden. Yes, sir. Lige nu. Jeg har lidt stress på mig en lille smule, fordi jeg er altid sådan en person. Jeg tænker, ved du hvad, jeg skubber den sgu lige 5 minutter. Eller? Fordi jeg er sådan, jeg kører klokken 1. Ej, det gør jeg ikke, fordi jeg gider sgu ikke sidde deroppe og glo i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Så var sådan, nej, nu fumler jeg med mine nøgler. Så var sådan, nej, det gør jeg sgu ikke. Nu er det 10 minutter, til han skal hentes. Så jeg tager cirka 10 minutter, så bliver det op. Så har jeg lidt smule stress på. Yes, nu kommer jeg op, og nu skal jeg hente min lille bror. Yes, jeg har hentet Alfred, og som I nok har hørt, så glemte jeg hans nøgle, eller det ved jeg ikke. Så min far, hun har lige hentet ham lidt herhen. Så jeg lige sagde, at jeg kunne cykle hjem. Og de er allerede hjem nu. Jeg tænkte sådan, fuck, jeg skal hurtigere sidde. Så mødte jeg mig med nogle så var okay, nu magter jeg ikke cykle, og jeg er så sådan cykle hurtigt længere. For jeg kan alligevel ikke nå at indhente dem. Yes, lige nu der er til pigerakatten. Og det er sådan, sidder jeg i en rumraket lige nu, fordi at, yes. Og vi har fået sådan nogle fine trøjer, fordi vi er rumvæsenerne. Og jeg er på hold med. Vil du med på YouTube? Nej, okay. Jeg er på hold med. Ting, der står der. Jamen, du er ikke engang med, Selina. Så det er rigtig hyggeligt, der har vi været ved at sætte den der til, fordi de skal jo flyve for at komme op til månen. Og mig og Selina, vi står for solen.
Så det er jo mega fedt. Så jeg skal lave noget med noget boldtingling ting eller andet. Og vil lige tage vores fodboldstøvler af, fordi jeg bruger det her inde. Det er sådan... det er sådan et skofrit område. Og så lige nu, hun skulle sidde herinde i rumraketten og... hygge sig. Vi har pause, og vi spiser frugt og drikker noget vand. Vi er lige blevet færdige med pigerikant, og nu skal vi til at pakke her og fru rumraket ud. Jo, vi skal først åbne den. Og så skal vi nok åbne døren om. Og vi har fået keyhanger med en veninde-invitation til træning, og en jeg spiller fodbold. Vi spiser frugt og har fået... Yes, nu er jeg kommet hjem, og jeg skal lige til at sige noget fjernsyn, mens jeg spiser. Og vi har fået meget, men det kan jeg lige en død panda lige nu. De har fået chips, sodavand, faktisk kondi sommer 2017, eller andet ting. Sådan en jordbær edition. Og madpandekager. Yes, nu skal jeg til at sove. Rigtig meget i den her video. Giv gerne videoen et like, skriv gerne en kommentar, og abonner gerne på den her kanal, og det vil i hvert fald gøre mig mega glad, og så håber jeg selvfølgelig rigtig meget, at vi ses igen i næste video. Hej hej!